noget at gøre med luften hos den. Og der kan vi jo fjerne luften i den her. Det hedder det vakuumpumpe her. Så lad os prøve at se, hvad der sker, når vi tager og fjerner luften. Men lad os lige prøve at se, om det også kan ses på lille skala. Nu har jeg ikke fjernet noget af luft overhovedet. Lad os se, hvad rammer først. Så lad os prøve at se, hvad der sker, når vi rent faktisk fjerner luften. Højst. Magnet. Så luft nu. Det er ligesom, at er klar, folkens? Så nu postulerer jeg, fordi jeg har fjernet luften, så der er ikke noget vindmodstand, og så skal det lande på samme tid. Er I klar? Papir. 1, 2, 3. Det kunne jeg faktisk ikke. Det var papiret. Du kunne ikke høre den, nej. Men kunne I se, at de faldt sammen? Nej. Hvor mange kunne se det? Hvor mange kunne ikke se det? Det er godt, vi udfører det lige igen. Ja, lige væk med fingeren. Og så bare give slip. Og så bare smid. Læg den! Okay, det er fandme. Jeg skal da fucking bare kigge op. Den skulle have faldet i toppen.